Jamen, så starter vi da lige turen ind i vores studie her engang. Og goddag til Emil. Hej med dig. Goddag Emil. Hold da op. Ja, velkommen til Hawks. Thumbs up for rock and roll. Ja tak, og tak til David After Dentalist. Det er da vores dejlige studie herinde. Med de fine Behringer-mixer. Gange så. Og det er tape. Tape. Og det er vi storforbrugere af. Ja. Så meget har vi faktisk ikke råd til at købe mere tape. Hvor har vi tape hen? Har vi simpelthen brugt så meget, vi har smidt væk? Vi har ikke mere tape, desværre. Vi har ikke mere tape. Der kan vi lige se. Emils computer? Ja. Nej. Så har vi hernede vores dejlige monitors, som lige nu spiller noget dejligt jazz. Vores stikråd her. Og kabelråd, ja, det behøver vi næsten også. Det er noget video, ikke? Jeg ved ikke, om man kan se så meget af. Så kører den under bordet. Jeg prøver lige at køre hernede. Og der er det jo det fede, at man altså ikke kan se det oppefra, så det ser pruft ud, når man kigger over på Emil. Og lige så snart man kigger rundt, så er det mindre pruft. Hold op, der står en guitar. Den var flot. Nå ja, endnu en. Lige så flot. Så er der lige et par, der er mindre flotte herovre, men de er også meget flotte. Og plastik. Er der mere, vi lige skal se end det fine Hawks-skilt? Masse Lego. Vi har ikke så mange penge, så Nej, så hvis man lige skulle finde på at sponsorere os, så kunne vi købe nogle flere Lego-klodser. noget mere tape, så vi kunne sende vores radio mere. Ja tak. Eller vi kunne da købe et par ordentlige mikrofonstativer. Ja, også Det det. ville være rigtig godt. Så. Bare 20 kroner i kassen. Det vil Det er en hel rulle tape. Vi vil være taknemmelige, det vil jeg sige. Ja. Det er en hel rulle tape.